Vi er i hjertet af Østerbro i København. Her på Øster Farimagsgade skole har man brug for plads til 150 flere børn. Derfor har entreprenørfirmaet Enemærker Petersen gået i gang med at bygge skolens nye fløj. Blandt materialerne til byggeriet har Enemærker Petersen valgt livscyklus vindsbær fra Honecore. Livscyklus vindsbær er en CO2-neutral magnesiumoxidplade, der er let at bearbejde. Men Honecores livscyklus vindsbær er ikke kun miljøvenlig. Den er også let at arbejde med og usædvanligt robust og solid i al slags vejr. Der du kan skære i dem er nemt at bearbejde, ikke? Og så er de lettere end eksempelvis kips og amrockplader, jeg kender fra tidligere. De var noget nemmere at gå til i stakken og komme hen og få sat dem op på væggen. Men man skulle lige lære dem at kende, om det lige var, og hvor hårdt de var at skære i, og noget man er vant til eternit eller andre slags plader.